Det er mandag morgen. Weekenden har stået for døren, eller weekenden har været der. Weekenden gjorde det, weekenden nu er. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Og du er landet på Den Danske Brumbærs, min kanal. Velkommen til. Jeg har haft en weekend. Det er mandag morgen, og der skal hente skolebørn. Jeg har fået min første sygemelding på barn nummer 3. Så den skal vi have med. Så det springer bare lidt elefanten over. Så jeg tænker bare, at vi skal se at komme ud over stepperen. Step, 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 step up, step, step up, step up, stepperne, step up, up, scoop up, up, step up, up. Og så skal vi have noget musik på. Og så skal vi bare tage en chiller, du ved. Bare ud og flyve. Så. Eller noget. Jeg tjekker egentlig lige. Nej, det har jeg gjort. Jeg har tjekket. Og alle børnene er, som det skal være, ud fra listen af. Så det går nok. Jeg bliver mørkere og mørkere. Det er fandme godt, vi har den der. Men jeg skal lige se på noget patentbånd, tror jeg. Jeg tror, jeg skal lige se på noget patentbånd lige her til den kant der. Fordi så sidder lyset sådan der. Tror jeg, det kunne være godt. Det tror jeg. Det giver lidt det samme. Men alligevel, vi drejer den ind i en vinkel jo. Ja, det går nok. Det skal nok blive godt. Og hvis ikke, så bliver det skidt. Det kan du godt se. Det er jo ret mørklagt, ikke? Det er ikke fedt. Nej. Nå, jeg vil ud og køre med de skøre, og så må vi se, hvad fisen der sker i løbet af dagen. Jeg ved det ikke. Det er mandag. Den kan være stille. Ualmindelig stille, men den kan også blive det præcis modsatte, fordi Überfyrsten, han synes, du skal ud og lave noget. Og så skal jeg ud og lave noget. Og så er det sådan der. Ja. Vi ses senere. Jeg har afleveret mine skolebørn og har trykket 2 gange en ny tur. Der er ikke kommet noget til mig. Så jeg kører direkte over tanker. Ja, yeah, men brændstof, det er ikke gået så godt, da. Det er lige skal jeg sige. Det er det. Det. Brændstof er på 10,1. Der er ikke engang nærheden af... nærheden af 9,9. Men det er sgu ikke det samme, det er bare. Uden at være sikker med sag, så tror jeg måske, at det har noget at gøre med, at jeg ikke har kontrolleret lufttrykket i min bagdæk. Jeg ved ikke, om det kan have noget med det at gøre, men jeg kunne godt forestille mig det. Fordi man siger altså, det rigtige dæktryk kan spare dig penge. Og det kan det altså, tydeligvis. 10,2. Sådan, det kører bare. Så jeg kører over tanker. Vi ses senere. 46,80. Begge standere havde de stået på 60, dengang jeg kom. 46,83, ikke? Okay. Det er mængden af brændstof, vi har hældt på i dag. Så skal vi også lige kigge på de tal herinde. Læderne er der. Det var min solbrille. Så er det her siden sidste reset, så det er en... Ja, 9,1. Det er okay, men det er ikke det bedste, jeg har kørt i hvert fald. Ingen gang en stjerne. Og det er ikke noget, sådan der er ikke noget, sådan der er ikke noget, sådan der er ikke noget. Så resetter vi. Boom, Carl. Så vil jeg køre hjem, og så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan få noget luft i de her dækker her. Fordi jeg har nemlig en kompressor derhjemme, og sådan en dækfætter til at putte noget luft i. Og så kan jeg lige vise jer, hvor informationerne sidder i sådan en fætter her, hvis du ikke er klar over det. For der er nemlig i forhold til tom bil, bus, køretøj, og så er der i forhold til fuld bus, bil, køretøj. Der er nemlig 2. Ja, ulti-2. Og hvis du nu har sådan en midtvejsting, sjældent fuld køretøj, så burde du nok ligge midt imellem et eller andet sted, ikke? Tror jeg. Det var en god idé. Vi ses senere! Og det er Nordsee.
Bare det lidt længere på brændstof, når dæktrykket er rigtigt. Og det er jo lidt væsentligt for vores arrangør. Der kan jo spare sådan en del liter lige pludselig. Den her, den kører, hvis du kører almindeligt og ikke tænker over, hvordan du kører, så kører den omkring 12. Jeg har fået den ned på, ja det er så ikke 12 liter, det er 12, jeg skal tænke mig om, det er 12 liter per 100 km. Og jeg har været nede på 8,8 per 100 km. Så er vi nede og sparer omkring de her 1 liter for 12 km. Så herinde. Nu skal jeg se, om jeg kan finde det. Jeg har fået en besked fra NT om, at de gerne vil have en mand på sygehuset i Aalborg. Og den opgave fik jeg jo så. Så jeg vil køre over og hente den her mand, der skal på sygehuset i Aalborg. Han bor totalt lokalt også. Og han har noget, der hedder 10, eventuelt 10 minutters pause. Det har jeg så ikke brugt før. Ikke hvad jeg kan huske af, at det sådan ligefrem står skrevet i beskeden, men altså. Jeg skal sådan set være derovre nu, ifølge deres ur. Så vi kører. Så ses vi senere. Jeg har været ude og køre med 2 kunder og skal til at ud og hente min tredje kunde i dag. Det er lidt uautosimatligt. Det er ikke lige, det er ikke lige, hvad jeg er vant til. Min mand, den plejer at være stille og rolig og fredelig, det må jeg nok have lov at sige, men det er han godt nok ikke i dag dog. Jeg havde en fra lokalbyen til Aalborg Sygehus Nord. Så havde jeg en fra Aalborg Sygehus Syd ud til Langepokker Vold ude omkring Vidum, tror jeg. Og så er jeg på vej over til Hadsund nu, for at hente en derovre. Jamen, der kan man bare se. Jeg kommer sgu lidt omkring i dag. Det er ikke lige. Det er jeg bare ikke vant til. Så er det savt. Så er det savt. Nå, jeg vil køre ud og hente den næste kunde, og så ses vi senere. Jeg er på vej over til mine børn over i Skørping Skole. Jeg har lige været ude at køre med en herre på 56 år. Det er jo ikke særlig langt fra mig selv, der har fået ikke bare én blodprop, men flere. Og så har han været chauffør i det her fag. Og simpelthen, det synes jeg er mega ubehageligt et eller andet sted at tænke på, ikke også? Fordi der ryger man jo lidt selv ind under den her paraply af mennesker. Og så var det, så har jeg tænkt, at jeg vil da lige høre ham, hvordan han synes om min kørsel. Og han måtte tilstå, at det ville han egentlig have sagt ros til. Men når jeg nu selv spørger, så vil han gerne sige, at meget behagelig kørsel. Dejlig som chauffør. Og så vil han bare lige tilføje, at der er jo andre chauffører, han har kørt med, og det er det, man får lov til at køre med lidt forskellige chauffører, når man ryger ind i den afdeling, hvor han befinder sig. Genoptræning og så videre, og så skal du til og fra, og dermed så får du altså mødt nogle forskellige chauffører. Og der er altså nogen, der er ligeglade med køretøjet, og nogen, der er ligeglade med brændstof og så videre, og så videre. Så det var lidt sjovt, at hans chauffør med på bagsædet, fordi som chauffør, så har du selv en bemærkning eller en kommentar eller en tanke om, hvordan du selv vil have kørt det her, ikke? Hvordan du selv vil have taget den her vejstrækning, hvordan du selv vil have taget det sving, hvordan du selv vil have ditten og bobben og datten, ikke? Så det synes jeg bare, det var lidt fedt et eller andet sted at få en chauffør med ind, som jeg egentlig personligt ikke havde kendskab til, og så stille ham spørgsmål, hvordan er min kørsel så, når du nu selv er erhvervschauffør, ikke? Fordi han har jo fået højst sandsynligt frataget sit kørekort og alt muligt andet, fordi han har fået blodpropper og ikke rigtig i stand til at sidde bag rattet længere. Det er en skidt ting. Men det var sjovt at lige prøve, så jeg prøvede det. Jeg er på vej over efter min skørpingbørn. Det vil jeg gøre med det samme. Så ses vi, når de er sat af. Jeg er færdig med at køre mine skolebørn, og jeg er på vej hjem ad. Hjemover. En af de sjove ting, der blev sagt her i dag, det var, at tredje sidste skolebarn, han siger til mig, hej på dig, ses. Ses i morgen. God dag. Og så slutter han så lige af ved at sige, hils derhjemme. Hils derhjemme alligevel. Ej, man prøver noget at knække. Jeg tror skis, men ikke rigtigt. Jeg har nogen i min husstand, der kender dig. Bare lige for at sige det, ikke også? Hils derhjemme. Okay, det var det, synes jeg. Det synes jeg, det var da god.
Jeg vil ikke lade være med at sige til ham, hils derhjemme alligevel. Det skal jeg gøre, det gør jeg lige. Jeg hilser lige derhjemme. Så når jeg lige kommer ind til Kirsten, så siger jeg, hej, jeg skal hilse, så sidder hun bare fuldstændig ligeglad. Men sådan er hun jo skruet sammen. Det er meget hyggeligt. Nå, vi er ved at være der, hvor vi skal være. Vi er ved at være hjemme. Hold da kæft, der er travlt på en mand. Ja, det kan bare se. Jeg skal hjem og redigere. Og så er jeg den, der er smuttet i podcasten. Jeg er smuttet, jeg må godt nok træt. Timmy boy. Er der Timmy boy? Så ham op i, hvor fanden var det? Jo, jeg så ham op i Skype i, nej. Ikke Skype i sygehus. Jeg så ham faktisk op i Holland i dag. Alligevel. Men han havde simpelthen for travlt en bøf. Ja, hvad man nu siger, ikke? Jeg vil bare sige, at jeg så ham, og det var smaget hyggeligt. Not. Han vinkede ikke. Han havde en kunde på forsædet, og han så mig et en gang. Så kan det sgu da være det samme. Men han havde vinduet næse, og kunne jo godt have siddet og galpet lidt efter ham, eller dyttet af ham og givet ham lange mand, og så sagde han, hvad er det for en adfærd, du har gang i, når du er kunder? Hvad er det for noget snopperi? Det går nok. Vi fik luft i dækken i dag. Det var da endelig dejligt. Og jeg tror faktisk, for at være helt ærlig, at det kan mærkes. Jeg vil lige prøve at kigge på, se om jeg kan gøre det. Der er ikke en stjerne på de tre søjler. Den hedder 9,1 siden start. Jeg har kørt 240 km i dag. Og siden reset... Siden reset, der hedder den så 8,8. Ja, det var pudsigt, hva'? 183 km siden reset. Men det var fordi, jeg nok kørte morgenbørn. Nej, det er virkelig så langt. Det er lige godt 60 km. Ja, det er det jo, når den siger det. Jeg har bare lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Kan du holde den flyvende? Moin.